Hej, jeg vil vise jer min julegave. Jeg fik en Planet Nusa waterbottle, og så fik jeg en toilettaske og et computercover. Jeg ved ikke, om jeg lige vender det rigtigt, men computercover. Og så har jeg fået sådan en her. Sådan en Elisabeth Ardenley på noget rigtigt. Og så min veninde har jeg fået, eller Ida har jeg fået de her ting. En face mask. Og et par eye masks. Og en candy-stang. Og det var vist det. Og så har jeg også fået en masse smykker. Så har jeg fået Så har jeg fået det her. Sådan en her halskæde her, hvor der står stop heat. Og så har jeg fået et par Pernille Krøyer øring. Og så har jeg fået noget fra Vintage Studio. En ring. Og så har jeg fundet fra Vintage Studio igen. En slangehalskæde. Og så har jeg fået et par månesten øreringe. Det er sådan nogle lange nogle, som der er sådan lidt sådan sol-måneagtigt. Og så har jeg fået noget for Camilla Krøyer. Og der har jeg fået den her sådan halskæde. Og så har jeg også fået sådan til det der Naja Mensen. Så har jeg fået sådan hendes autograf. Og så har jeg fået nogle... Jeg glemte lige at vise, at min ven Ida, så fik jeg sådan en slikkepind. Og så fik jeg også det her til den der Naja Mensen. Og så har jeg fået sådan en her taske her. Det var alt undtagen min mushroom-lampe, for den kan jeg ikke lige vise. Og sengetøj. Og et par bukser, som jeg kommer til at bytte. Men det var bare det. Vi ses.